Hvad, Karl? Hvad er det for noget? Det er fordi, jeg kørte i hegnet, jo. Og så har vi været på skadestuen. Og hvad er der sket? Jeg har fået en skade ind i mit knæet, fordi jeg fik den vrede. Okay. Så, så den skal jeg have på i 6 uger. Okay. Forhåbentlig kortere. Hmm. Gør det ondt? Lidt, men ikke så meget lige nu. Hej, jeg hedder Karl Tommerup. Jeg kører Speedway i Slangerup Speedway-klub. Og hvis du ser den her video, så er det nok fordi, du også har set nogle af mine andre videoer om løb, træning og motorrenovering. I videoen her, der vil jeg fortælle jer om en anden del af Speedway. Skader. Fordi jeg har nemlig været styrtet. Det der skete var, at vi lavede en øvelse med Kyler, hvor vi skulle prøve at komme udenom og så gå indover. Og det der skete var så, at jeg kom med fart på op ad langsiden, og så ramte jeg 2 huller med fuld knald. Og så kom jeg ud og ramte hegnet. Og så blev mit underben sat i spænd mellem jorden og styret, og så faldt resten af min krop over, hvor så det blev bukket den forkerte vej. Og lige til at starte med, efter det skete, så landte jeg ned på foran, og så tænkte jeg bare, au, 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 mit knæ. Jens, vores samarit, hjalp mig, og bagefter så blev jeg båret ud af banen, og så fik jeg noget is på. Så alle dem, der var der, de var rigtig søde til at hjælpe mig. Og så kørte vi op til skadestuen bagefter. Da vi kom op på skadestuen, der skulle jeg ind til et røntgenfoto. Og så fandt de ud af, at jeg havde brækket en del inde i min knogle, hvor at der er hæftet et korsbånd på. Så jeg fik en skinne på benet, og så blev jeg sendt hjem på krykker. Og i torsdags, der var jeg inde til en MR-scanning, hvor de skulle se, om der var mere end bare knoglen, der var gået galt. Og det var der heldigvis ikke. Og så fredag, dagen efter jeg havde fået med MR-scanning, var jeg inde på Idrætskirurgisk Hospital. Så har jeg lige været inde på med idrætskirurgisk linje i Bispebjerg, fordi at jeg skal opereres på tirsdag. Hvordan har du det med at skulle ind og opereres? Det ved jeg ikke. Så er jeg på vej hjem med. Jeg er blevet udskrevet efter min operation, og som jeg har hørt fra ham, der opererede mig, så er det hele gået strygende. Du har drømt om? Det kan jeg ikke huske, men det var noget med Speedway. Nå, Karl. Hvordan var det så at blive opereret, nu når du tænker tilbage på det? Det var meget anderledes, fordi det er jo noget, jeg ikke har prøvet før. Og før at det var, jeg skulle opereres, der var jeg var en lille smule nervøs, men så var det jo det. Og så bagefter, så lige da jeg vågnede op, så det eneste, jeg tænkte på, det var, at hvis jeg kiggede rundt eller sådan noget, så var jeg en lille bit smule svimmel. Så har vi været op på Bispebjerg igen, og jeg har været op til en fysioterapeut, og jeg har fået en ny skinne, som gør, at jeg strækker mere, sådan så det bliver lettere for mig, når jeg får den af og strække benet. Men hvad skal der så ske nu og videre frem? Altså, når jeg får skinnen af efter 6 uger efter operationen, så skal jeg jo have noget tid til genoptræning. Efter 3 måneder, der skal jeg ind og have et check-up for at se, at det hele går fint med knæet. Og så måske hen sidst på året, så skal jeg ind og have klippet snoren ud, som de satte ind. Hvornår satser du så på at komme ud og starte med at køre igen? Hvis jeg er heldig, så måske sent til vinter eller sådan noget, så kan det være, at jeg har jo været op et par gange og kører op i Silkeborg, hvor jeg har fået nogle gode træninger. Og ellers så bliver det nok først til næste år. Har du slet ikke mistet lysten til at køre Speedway igen? Nej. Hvad det har gjort på mig, er næsten ingenting i forhold til alle andre, ligesom de små styrt. Jeg skal bare ud og køre igen så hurtigt som muligt, mens mit knæ bliver godt igen.